Nå. Bene. På plads. Bene. Kom så. Kan du give mig bolden? Kan du give mig bolden? Kan du give mig den? Kom så med den. Kom så med den. Kom så. Kom så. Ja. Så. Tag den så. Ja, hvor er du god. Nu er bolden igen. Hva? Ja, hold det der. Ja, kom. Nå. Tager lige runden. Må jeg så få den? Ed den så.